Nå, vi skal have lavet noget pigam en gang. Med streg under P. Jamen, hold kæft, hvor er der mange... Jeg har ikke en idé om, hvem fanden de hold er. Altså, hvad fanden foregår der? Jo, Astralis selvfølgelig Vitality, Ends, G2. Jeg føler i hvert fald, at Astralis burde komme videre. Det burde være Vitality også. Renegades 03, IHT, eller hvad siger I? Er det ikke IHC? Outsiders og Virtus Pro. G2, de er sgu da også rimelig solid. Hvordan fanden er de kun i Challengers? Er det fordi, de har lavet så mange rotationer? G2 var jo finalen til Major. Hvordan fanden er de i Challengers? Det giver ingen mening. Outsiders 3-0. Altså, tja, det man altid skal gøre, det er, at 3-0 og 0-3, den skal man altid satse på. Hvor man sådan godt kan tåle at få en taber der. Fordi at du skal have 5 for at komme videre. Så hvis du bare får 5 hernede, det der, det var bare ren vis pick, og så være heldig. Den her, det, man skal nødt til at spille den smart. For eksempel at smide Astralis op i den her, det er jo dumt. Fordi så skal de gå 3-0, før du får et point for dem. Hernede, der skal de bare komme videre. Sammen med alle dem hernede. Så hernede skal man bare tage dem, hvor man tænker, at de kommer videre. Det skal man legit bare gamble på. Fordi der kommer til at være et eller andet underdog-opsæt. Det er for dem med 100. I skal tænke på, hvor mange hold, som man ikke sådan rigtig kender eller har set før her. De kommer 100% til at køre et eller andet lineup, hvor det er, de kommer til at overraske hinanden. Du er så nice, kæft, og fætter det meget bedre end så mange andre. Jamen, det gjorde vi også sidste år. Havde den også her. Der kom jeg jo til at tage VP som 3-0, men så alligevel ikke, fordi du ved sådan, hvad fanden var det ellers, jeg kom til Gambit også. Ja, den her, den endte jo med at fuck op, fordi jeg troede, at altså Gambit, de kom jo videre her, men der er ikke nogen grund til at tage den i 3-0. Så det var nogle fuldstændig åndssvagt pick-ems, jeg lavede her. Så E2 hernede, Ends hernede, Astralis hernede, Vitality hernede, jeg skal lige ind på en HLTV en gang, kan jeg da godt mærke lidt på det hele. Jeg går pick-ems ud på, det er bare fordi, der er sådan en turnering her om lidt, så er det sådan forudsigelser. Ja, hvad ser vi? Ude for statsen her jo, så burde Astralis og Ends i hvert fald gå videre jo. Og Outsiders, de... Har Liquid ikke også en god nok chance? Ej, jeg ved ikke. NA hold. Pimp har lavet en video. Jeg føler slet ikke nok med i CS til at vide, hvad fanden det der er for nogle mærkelige hold. GL Major is around the corner, boys. I'm flying. I am flying to Antwerp. I'm flying to Belgium. And I cannot wait, man. I cannot wait. That also means that we have the pickups coming out now, boys. Which means that I'm gonna help you guys get another diamond coin. Or at least do my absolute best to get another diamond coin. If you guys... Liverpool kunne godt... Jamen, jeg føler også, Liverpool godt kunne gå videre, men jeg føler også bare, at de kan få noget så grundigt op. As a down for it. I bought my pass. I'm gonna activate it right now. And then we should be ready, really, man. Okay, pickups. A decision. Just had to... Close wing. My money at all. Men det er jo så snart dumt at tage en 3-0 på G2, fordi selvfølgelig skal G2 nok komme videre. Men det er sagt mig ikke, fordi G2 de er fuldstændig kold i røven over for at så endte med at tabe en kamp. Fordi hvis de taber en kamp, så får man ikke noget point for det der. Så man skal virkelig bare køre den sikkert. Så bare, altså jo, det er jo porno nok, hvis man lige kører en 3-0 der, man forudsiger den. Men hernede, så er det lige om de kører 3-0, om de kører 3-1 eller 3-2. De skal bare 3 point. Heroppe, der skal de køre 3-0. The O3 conversation, I think I have can't beat it. Exclusive, do play. Could already die right there. Spole lidt frem. Games are tough, you know. When you know that if... Ja, sådan, hvad fanden er det der for et Minecraft-hold? IHC, den kører vi her. Outsiders i 3-0. You have... Yes, T... Kind of if you could... Bytter han også om på dem der. Miber. Jamen, jeg vil også sige, hvis man så egentlig skal smide nogen i 3-0, hvor man sådan, okay, de har en chance for at gå 3-0, så er det der. Og så har været Miber. Hvad fanden er det der? Bad News Eagles. Who? Og så også Liquid. Jamen, husk, det er som om, de ikke har haft en 3-0 i lang tid G2. Jeg vil aldrig smide G2 der. Okay, den her calculator der, den går simpelthen ud fra, at Astralis og Miber, de kører 3-0. Jeg tror ikke, Astralis kører 3-0. I skal tænke på, at det er bedst ud af én kamp, nogle af dem her. Det er så risky, og det er så forudsigeligt, hvis man kører 3-0 i den der på... Jeg føler, Miber, den kan man godt køre... Jeg vil fandme ikke køre Astralis 3-0. Den er jeg sgu ikke så sikker på. I er jo forholdsvis enige. Jeg tror ikke mig og Pimp er enige. Jeg tror bare ikke, jeg er ikke uenig med ham. Fordi jeg har ikke så meget styr på CS lige pt. Jeg har slet ikke fulgt med i scenen. Godt nok til at kunne vide det. Men Outsiders, hvis det er det gamle VP. Og det er jo så, fordi de hedder... De må ikke hedde Virtus Pro længere, fordi det er Ukraine, Rusland, ting, bang, bang, bang. Det gider man ikke. Så de har bare lavet et hold, der hedder Outsiders. Det er det gamle VP-lineup. Ends havde sin storhedstid, men jeg føler fandme, de er ved at blive lidt, de er fandme også, Det der, jeg synes bare, de spiller lort sidste major. Jeg føler selv heller ikke særlig meget med, så jeg føler heller ikke, at det er fordi, at det er sådan, at jeg spiller 2 imod Astralis, Heroic, Copenhagen Flames. Okay, de chiller lige pt. Følger du med? Overhovedet ikke, men de var sat med ringe til sidste major. Det ser da meget godt ud. Ja, så altså Ends, 100% videre. G2 også, Astralis, de skal videre. De har lige lavet det der lineup upgrade der, som bare skulle spille Superliga. Og de er også nogenlunde ved at styre på den, så du ved, de skal... Den har de i hvert fald. I hvert fald videre. Ikke en 3-0, men de er i hvert fald videre. Vitality også. Spiller godt, men det er stadig sådan lidt halkebrokken. Miber. Midebier. Team Spirit. Nu ved jeg ikke, om der er ændret så meget. Da jeg så Team Spirit sidst. De er også bare russer, så jeg føler også bare, at de kan fucking overraske. Dem skal man altså ikke undgå der. Fordi fuck.
hvor blev de flækkede så godt meget til sidste major. Hold kæft, de lavede nogle opsæt der. Med Imperial, hvad fanden er det? Nå, Activate. Jeg sagde Renegade som 0-3. Ja. Men det er også bare, jeg føler ikke, man skal bare ikke tage det dårligste af det dårligste hold, fordi det er sat med nogle sjove hold, der nogle gange går 0-3.